lærere og eleverne er nu i studiet. Velkommen til. Bjarne Jensen, kan du beskrive... Ungdomsskolen har hvert år i 11 år opført et skuespil på Peder Syv-skolen i Viby, og det sker også i år. I dag fandt de første prøver sted. Stykket det handler om det, vi ikke rigtig forstår. Det er lidt mere okulte, såsom ånden i glasset og pyramidekræfter, og hvad der sker, hvis man kommer galt af sted med det. Og der er jo to unge mennesker i stykket, der forsøger at eksperimentere lidt med den slags der. Det går galt med dem. Og så er det, de synger, når livet går i stykker. Det virker lidt som et kaos, det der er tilbage her, for det er på mandag, I starter, og vi står her fredag eftermiddag, og endnu er stykket ikke færdigt. Nej, men det er fuldstændig, som det plejer at være. Scenen, den er ikke sat op endnu, og vi skal bygge 60 kvadratmeter scene. Vi har ikke sat lyd og lys op, og lyden den kommer først søndag middag. Så indtil søndag omkring klokken. Sammen 10, mens de dogen arbejdsløs, de laver ikke en ski, og alle de perkesvin er for galt. De ryger hash og sjæler som vild og griner. Jeg sidder her bag gardiner. Nå ja, det er altid rigtigt. Jeg siger kaffer. Ja, kaffe. Nå, jeg sætter mig og glår lidt på TV-avisen. Alt det, de viser, det er fanden fisk med for galt. Ja, de skatter, de ryger os ud. Ja, det er for galt. De skyer hinanden som vilde kaniner. Ja, det er da grov, de ikke kan finde ud af. Jeg letter lidt af vores gardiner. Nå, det er jo da altid højere. Ja, det er da lidt af helt sikkert. Nå, lad os få noget kaffe. Don't. Den sang, som vi hørte her, hvad handler den i bund og grund om? Det er jo en kærlighedssang, faktisk. Eller. Det handler om ulykkelig kærlighed. Jamen, gør de fleste sange ikke det, når man ikke lyder? Nej, det er ikke altid. Nu er det jo en CD, I skal udgive. Det vil sige, at de andre sange på den CD, de handler om lykkelig kærlighed. Nej, altså det er meget forskelligt, hvad sangen handler om. Og det er for 3 års musical-projekter, vi har lavet her i ungdomsskolen. Og den første år, det er... Det var Hvad handler det om? Bye.
ekspeditioner vil bare stige med 200% i år. Det lyder jo lovende, men hvor mange ekspeditioner er det så? Jamen, det vil så være 2 om året. Og hvad er det, du sagde, den der Nettovejen? Gå nu væk, jeg er lige midt i et indslag. Bevares, du har vel en finger til os. Du kunne jo lige pege. Ja, det er lige den vej at overvinde det der isbjerg derovre. Det hvide der? Ja, det hvide. Hvad skulle det ellers være? Idiot. Hvad sagde du? Jeg sagde idiot. Nå, jeg troede lige, du sagde kabers, men tak. Ja. Ja, jeg tror, vi siger tak til Ulla.